Jeg er afdelingsleder i Wilds A/S for vores tilbyggende renoveringsafdeling. Det er et fantastisk job. Jeg er glad for det. Det er det bedste job, jeg har haft. Altså her får man lov til at gøre tingene ordentligt. Selv i de her digitale tider, hvor alting det foregår online, og man sidder bag ved en skærm og arbejder, så er det altså stadigvæk face-to-face, og kemien og trygheden, der betyder meget, fordi man netop skal ind i folks hjem. Man skal ind og røre ved noget meget ømt, kan man sige. Man skal faktisk bruge folks egen penge, som der er betalt skat af, og det skal man omsætte til mest muligt. Jeg synes, mange gange i det her markedssegment, der skal vi tænke, og vi skal skabe, og vi skal komme med løsningerne. Jeg skal altid fornemme på kunden, hvor er det, vi skal hen. Altså, hvor er værdien henne? Er værdien, at vi får mere plads? Er værdien, at vi får bygget noget, der giver gensalgsværdi? Er det værdien, at vi får den her klinke? Eller hvor ligger det, vi skal gå efter? Så det er altid fornemmelsen for mig. Jeg synes, vi i min del af forretningsområdet nu besidder nogle kompetencer, der gør, at vi kan favne stort set hvad som helst efterhånden. Altså selv de helt komplicerede opgaver, det finder vi altså ud af og får løst. Og vi har nogle hoveder efterhånden, som kan løse det, og som vil løse det, og som synes, at det her det er sjovt. Vi kan tiltrække rigtig meget arbejdskraft efterhånden. Det er ikke sådan, at Wilds står bagerst i køen, når der bliver lavet stillingsopslag. Så jeg tænker, at vi er et rigtig godt aktiv efterhånden.